og velkommen til Hanna og Sørens Verden. Hanna, mig og så vores gæst Louise. I dag skal vi lave Chubby Bunny Challenge. Så Hanna vil lige være klar der. Ja, det er, man skal putte en skumfidus i munden. Altså, hver gang man putter en skumfidus i munden, skal man sige Chubby Bunny Challenge. Hvis man ikke kan mere, så er man ude. Plus, du må ikke tygge på den, eller synge den. Den. Ja. Okay, er I klar? 3, 2, 1, nu. Chubby Bunny Challenge. Chubby Bunny Challenge. Ej, nu er det så vildt. Chubby Bunny Challenge. Hvad tager vi til? Chubby Bunny Challenge. Chubby Bunny Challenge. Chubby Bunny Challenge. Vi tager ikke. Gælder det? Ja, det gælder. Så tager vi en til. Ej, det er sådan. Chubby Bunny Challenge. Tag mig. Så tager vi en til. Den kan godt spille ud. Ja. Chubby Bunny Challenge. Og ud af næsen, kan jeg godt fortælle dig. Okay. Okay, Hanna tabte, og mig og Louise, vi stod lige, ikke? Jeg har ikke længere siden dig. Okay, så er det været Louise. Okay, tak fordi I så med. Du skal abonnere. Like. Lad være med at gøre det her. Ja. Nej, vi er ikke færdige. Kom lige med kameraet. Vi skal lige se vores lækre skål. Nogen, der vil have en? It's very delicious. Okay. Hej. Hej.